På denne video vil vi vise, hvordan man tager ud mod højre og mod venstre fra retsiden af arbejdet, men i vrang. Vi har vores raglandmærke imellem vores 2 raglandmasker og strikker ret til en maske foran mærket. Stikker højre pind foran arbejdet ned i lænken, sætter lænken på venstre pind og strikker lænken vrang forrest i lænken. Så strikker vi en ret frem til raglandmærket, flytter raglandmærket til højre pind og strikker igen en ret. Og nu bag mærket skal vi sætte lænken op bag fra arbejdet, og den skal strikkes drejet vrang. Vi kalder maskerne før mærket for foran mærket, og vi kalder maskerne efter mærket for bag mærket, for at gøre det lettere at huske, hvordan man skal lave udtagningen. Så vi prøver lige at gøre det igen. Vi starter med at lave en udtagning mod højre, strikker ret frem til en maske foran mærket, løfter lænken op forfra og strikker en vrang forrest i lænken. Strikker en ret til raglandmærket, flytter raglandmærket, endnu en ret, og nu er vi bag mærket, der stikker vi pinden ind bag arbejdet, op på venstre pind med lænken og strikker en drejet vrang. Og den sidste maske vender så mod venstre. Og vi strikker ret pinden ud. Nu er det så tydeligt at se, at masken vender mod venstre, vrangmasken vender mod venstre, og det samme på modsatte side. Der vender vrangmasken mod højre, ligesom retmaskerne under vender mod højre.